Hej så. Hey. Jeg er Deficio, manager for holdet. Og jeg hedder Excel Vinder, jeg spiller support. Og jeg hedder Tess, og jeg er verdens bedste ADK. Vi er i Stockholm, spiller Tour Open, og vi synes lige, vi vil lave en lille update til folk om, hvad der sker heroppe, og så lidt vores rejse heroppe, og så videre og så videre. Det startede med, at vi tog flyet. Vi mødtes i lufthavnen. Det var mig og Bjergsens første flyrejse, så vi var lidt spændt, men det gik fint. Lige udover, at de kom til at se ved siden af svenskeren, som larmer rimelig meget i fly. Ja, han larmer rimelig meget, så det var næsten det værste ved flyveturen. Ikke kun for dem, men stort set for alle i hele flyet. Men vi kom derop, sikkert kan man sige, til minus 15 grader i Stockholm, og ikke helt klædt på til minus 15 grader i hvert fald. Vi ankom så til eventet her i morges, hvor vi så som noget af det første får at vide, at vi skal simpelthen spille på live patch. Og som I nok godt ved, så er den blevet ændret virkelig meget spillet. Og vi havde egentlig regnet med at skulle spille på den gamle patch, og vi har ikke spillet de sidste 3 dage, fordi det har været den nye patch, og fordi at jeg har været syg, så det var fedt nok at få at vide. Det var vi ikke så glade for at sige det muligt. Nej, der var lidt panik, kan man godt sige, i flokken. Også svenskeren, han har heller ikke rigtig fået spillet, og han har allerede sagt til os andre, at han havde den nye jungle, så han nægtede jungle, i hvert fald i solo queue her de sidste par dage. Så vi sad med en situation, hvor vores AD carry og vores jungler havde overhovedet ikke spillet på nogle af de nye items, eller noget som helst. Og vi skulle nu til at spille turnering om 70.000 kroner. Så mod Fnatic i første kamp også, lige for at gøre det endnu bedre. Så det er selvfølgelig lige for alle, men vi synes ikke lige, det var helt for heldigt. Ja. Men det der så skete bagefter, det var, at vi fik at vide, at der var 3 hold, som der desværre ikke kunne komme til turneringen. Og de 3 hold, det var Dragonborns, det der med Shoeshapes hold. Så var det Team Solo. Meddi, det er Yamato Cannon, og hvem er det ellers, de har? V6 dansker også. Random dansker kan vi godt kalde ham uden at fornærme ham. Og så det sidste hold, der ikke kom, det var... Hvem var de sidste? Media Makers? Det var... Team Acer. Nej, Team Acer havde allerede sagt nej. Ja, det er rigtigt. Pokker var det sidste hold, der ikke kom. H2K. Nå, det var H2K, ja, som er We Will Failure, vores allesammens yndlingsspiller. Ham var vi utrolig kede af, at han ikke lige kom, så vi kunne få en autograf fra ham. Men altså, de kom heller ikke. Og det betød, at i stedet for, at der var 2 grupper af 4 hold, hvilket vi har forberedt lidt på, altså vi var i gruppe med Fnatic og Solomed, og så Place, som er sådan et svensk hold, der var kommet med, fordi Team Acer havde lavet ud for noget tid siden. I stedet for, at vi havde de her 2 grupper, så blev det bare slået sammen til en gruppe, 5 hold i gruppen. Sidste pladsen røg ud. Top 4 gik videre til semifinalerne. Så nummer 1 og nummer 4, de spiller så mod hinanden i semifinalen i morgen. Og nummer 2 og nummer 3, de spiller så også i morgen. Præcis. Og så kunne vi godt se, at situationen var, at Fnatic ville nok tage førstepladsen i puljen. Og det var så også fint nok. Det krævede så bare, at hvis vi blev nummer 2 eller 3 i puljen, så kunne vi jo så undgå Fnatic i semifinalen, og så dermed først have dem i finalen, og så kunne spille en bedst ud af 3 med dem, hvor vi allerede havde sikret, kan man sige, en god placering. Så. Ja, så vi havde det virkelig uoplagte nederlag over Fnatic der. Altså, det var... Ja. Så hvad det var, men altså... Måske var det en god kamp at få mod Fnatic, bare for lært spillet. Lige for lært en ny patch, ja, præcis. Det havde været at tage imod Alternate, og så miste en kamp på det, tror jeg. Ja, præcis. Så hellere give en væk til Fnatic. Præcis. I hvert fald så kom vi imod Alternate, og ligesom... Altså. Alternate kamp 2, ja, hvor vi vist lige fik vist, at vi var det andet bedste hold til turneringen, fordi selvom at vi faktisk spillede en rigtig dårlig kamp, og vi havde nogle rimelig store throws i løbet af kampen. Heldigvis, så gav de mig en blitzcrank, det er jeg selvfølgelig meget glad for. Excel fik blitzcrank, og det gik også. Det gik som det skulle, og selvom vi havde lidt throws undervejs, så fik vi alligevel kørt den rimelig sikkert hjem til sidst. Så var der ligesom ro på det, for så havde vi 1-1, og vi havde Place i næste kamp, som er det her lidt random svenske hold, som ingen rigtig havde forventet noget af. Nej. Og lad os bare sige, at det blev heller ikke den mest spændende kamp. Vi var lidt bange for, om de havde nogle sådan specielle taktikker, der vi ikke rigtig set med turneringer eller noget, så vi vidste ikke helt, om de bare havde et eller andet fuldstændig sindssygt op i ærmet, men de kørte meget standard, og det virkede sådan, det kunne vi sagtens klare, bare for alene. Ja. Og
kan man sige, turnering, eller gruppespil sidste kamp, der havde vi så Marty Midget, som nu hedder Mousesport. Og selvom det var en kamp, som vi startede faktisk lidt skidt, altså det var ekstremt tæt i start, især den botlane, som din. Det var rigtig svært botlane, vi havde. Vi kørte Kokmov Lulu mod Esfield Zona, og det er jo, Zona har rimelig meget heal og lidt mere damage end Lulu i starten, så vi havde en lidt svær start, men Dennis eller svenskeren, han fik heldigvis et godt gang ind, og så for første gang i sit liv. Ja, for første gang i sit liv har svenskeren ganget botlane. Yes. Vi er stolte af ham. Og det gjorde ligesom lidt, at Kasper, som ellers, eller sorry, Detes, som sådan set var bagud på farmen, kunne få et kill, og sådan set komme tilbage ind i spillet, hvilket betød rigtig meget, fordi at hele midgame var ekstremt tæt at stå 8-9 efter en 20 minutter, og så da vi egentlig fik Kokmore i gang, og Bjergsen på Elise var sådan 7-1, tror jeg på det tidspunkt nærmest, så kunne vi ligesom begynde at tage nogle fights. Kokmore er også noget bedre end Esfield, når man kommer til teamfight. Ja, bestemt. Og så har vi så en dragfight, hvor vi blandt andet får vi først og fremmest får vi dragen, og for det andet så fejler de lidt deres engage, altså Momo engage ind i os, mere eller mindre, og bliver bare feastet af svenskeren. Og ja, han hoppede ind i os, og så polymorfer jeg mig med Lulu W, og så når han sådan set mere eller mindre at dø, inden han kom ud af den. Det var nærmest bare med det samme, ja. Og så snowboardede vi egentlig bare den kamp derfra og vinder over dem, og så er vi så 3-1 i gruppen, og dermed havde vi så andenpladsen, og Fnatic havde så førstepladsen, så det betyder, at i morgen skal vi spille mod Alternate i semifinale, hvilket vi i hvert fald er ret tilfredse med. Og vi spillede jo mod dem tidligere i dag, hvor især botlane, de to herrer, der sidder her, virkelig fik vist, hvem der er den bedste botlane. Men vi to hold, altså det var næsten en stormfest. Ja, det håber vi på, at vi kan fortsætte med i morgen. Især hans skyld, kan vi godt sige. De gav ham blitz, hvilket vi nok må indse snart, og det må de fleste hold nok indse, det skal man ikke gøre. Og det gør de nok heller ikke i morgen. Så det er i hvert fald en af ændringerne i kampen, som vi selvfølgelig skal justere lidt på. Men jeg håber, det går. Ja. Altså personligt så bandede vi jo, altså vi bandede egentlig bare forældrelort ud, sådan set. Vi bandede Katarina, Diana og Jana, simpelthen bare lige for at lukke ham ned så meget som muligt. Og det tror jeg egentlig bare, vi gør igen. Ja. Og så må vi se, hvad de kommer op med, fordi så Curb han tog Olaf, og det går jo ingenting. Og nej, han døde en mod en. Han døde en mod en til Guardbro og så videre, så jeg tror, vi ser klart forældrelort som det største trussel på det hold. Bestemt, som de fleste nok gør. Men altså, jeg kan i hvert fald personligt sige, at jeg vil være utrolig skuffet, hvis vi ikke går i finalen, fordi vi har et godt tag på Alternate, som jeg ser det, og vi har jo slået dem igen allerede i den her turnering. Så det kunne være rart i hvert fald med en rematch mod Fnatic, selvom den bliver ekstremt svær i finalen. Yes, og vi forventer jo, må man nok sige, og håber på Fnatic i finalen, og selvom vi godt ved, at vi er underdogs til nok et af verdens allerbedste hold, PT, så nu har de lige haft en anden plads i IPL. Ja. Første plads til Dreamhack. Ja, de ser rigtig stærke ud for tiden, men hvis vi er heldige, så kan vi godt tale med dem mod dem. Ja, nu spillede vi mod dem i gruppespillet til Dreamhack for 2 uger siden. Og det var det så tæt. Det var jo nærmest base race. Altså. Ja, det var det. Så det kan bestemt lade sig gøre. Men de forbedrer sig hele tiden. Det må man give dem. Så ja, for vores vedkommende, så håber vi kan tage det med på dem, eller i hvert fald gøre det til en spændende finale. Og så håber vi. Få en god start, og så måske kan snowboard den eller andet. Så håber vi selvfølgelig, at folk lige ser med. Det gør det i hvert fald. Det gør det. Det er dejligt. Det kan ske. Og så vil vi godt lige til allersidst faktisk lige takke vores sponsorer. Steel Service, Komplet og selvfølgelig Orkbite. Tak for jeres støtte, og vi ses.